Life Balance er sundhedsprogrammer til dig, der vil gøre noget for din livskvalitet. I alt er der 6 programmer, så du tager først en test, sundhedsprofilen, og får klar besked om, hvad der her og nu kan hjælpe dig bedst. Måske er det et mentalt træningsforløb, der gør din hverdag bedre. Måske er det dine kostvaner eller et rygestop. Du tænker måske, har jeg tid til det? Jeg har jo travlt. Men bare rolig. Programmerne kontakter dig kun nogle gange om ugen og tager kun 10-15 minutter. Programmerne er en blanding af viden, test, teknikker, øvelser og mental træning, og de har dokumenteret effekt. Life Balance er også adgang til desundeliv.dk. Her finder du gode råd om alt fra løbetræning og kostplaner, udarbejdet af professionelle diætister, til hvordan du laver den bedste islagkage med mynte. Du har også adgang til at ringe til vores eksperter på Sundheds- og Trivselslinjen. De kan guide dig, når du har brug for personlig råd og vejledning. Life Balance handler med andre ord om at skifte uvaner eller negative tankemønstre ud med nye og bedre. Du investerer 15 minutter et par gange om ugen, og resultatet er mere hverdagsglæde og mere livskvalitet med større overskud. Life Balance, fordi overskud skaber overskud.